skal væk fra alt det her lort i København, så skal vi derned. Der er ikke nogen, der fortæller dig noget. Der er ikke nogen, der husker noget. Jeg siger, hun er utrovel, men hun har også en pige med fart på, ikke? Hvorfor skal du lave sådan noget lort, mand? Hvorfor fanden kan du ikke bare være ordentlig, mand? Ansvar overvurderet. Det synes jeg ikke. Bliver fucking lort til sådan? Nej, det gør jeg ikke. Jeg troede, vi skulle være kærester. Hvad sker der, Signe? Prøv at høre. Jeg er ikke din ven.